Jamen, jeg har opdaget en kæmpestor ting her i efteråret. Som for mig er helt ekstremt vildt. Som hedder The Mandela Effect. Er det noget, du har hørt om? Nej, det tror jeg ikke. Du må lige forklare ordet Color Fact. Jeg fik ikke engang fat på det. Mit øre er ikke så godt. Og så. The Mandela Effect. Ligesom, kan du huske Nelson Mandela? Jamen, Mandela... nej, nu skal jeg... ja. Okay, lad mig prøve at forklare. Ja, det tror jeg er bedre. Ja. Der var en i Sydafrika, der hed Nelson Mandela. Mandela. Ja, og han kom i fængsel i 1980'erne. Men så her i nullerne, så lad os sige 10 år siden, så er der rigtig mange, der kunne huske, at han døde i 1980'erne eller starten af 90'erne. Men i virkeligheden døde han for 3 år siden i 2013. Så det der er, det er, at der er rigtig mange, som husker, at han døde, og har stærke minder om, at han døde, og hans begravelse, og der var riots i Sydafrika, men det er bare ikke. Så hele det med The Mandela Effect, det er, om vi lever i et parallelt univers nu. Aha. Jamen, lad mig nu lige høre historien med Mandela der. Hvordan kom den historie, at man troede, han var død ud? Var der nogen begravelser på medierne, eller hvordan fik man det udbredt? Nej, der var en, der hed Fiona Broom i 2010, som huskede meget stærke minder om, at han var død, og tale for hans enke, og der var oprør i Afrika og alt muligt. Men så sagde hun det, hun var speaker på noget, der hedder Dragon Con, sådan en konference, og så kom der alle mulige over bag, eller flere hundrede mennesker bagefter, og sagde, jeg husker det samme, jeg husker det samme. Jeg har selv en veninde, som husker, at han døde i 1980'erne. Så du ved, det er sådan lidt underligt fænomen, så hele dem, der hedder The Mandela Effect, det er, at vi lever i en ny virkelighed, at vi ligesom er glæder over et parallelt univers, og så ligesom alle de ting, vi husker, det forkert. Så, eksempel, at vi husker, at han døde i 1980'erne, men i virkeligheden, i vores tidslinje, der døde han i 2013, for 3 år siden. Ja. Så jeg har en masse eksempler, jeg gerne vil give dig. Ja, nu ser jeg ideen. Vi har jo også i fysikken en Graham Everett Wheeler-teori med parallelle universer. Aha. Men jeg må hellere sige, at i denne her historie, som du nu fortæller, så vil jeg snarere komme til at tænke på, hvordan man opdaterer sin hukommelse og får sin hukommelse til at fitte med det, man ved og tror på. Sådan, at det er en slags tilpasning af hukommelsen. Det er jo svært at huske ting langt tilbage, ikke sandt? Det er det. Altså for eksempel så har jeg opdateret, tror jeg, min hukommelse til, at jeg tissede på gulvet, da jeg var oppe med min moster og besøgte min mor, da hun fødte min søster. Og hun er eksakt 1 år yngre, så vi ved præcis, hvornår det har været. Fordi det var dengang, min søster blev født. Og hvis jeg foregiver, at jeg kan huske, at jeg gjorde det, så er det formodentlig ikke rigtigt. Men min moster har sikkert fortalt historien, og hun har haft god nok hukommelse til at kunne huske det ved den lejlighed. Okay. Ja, men jeg vil sige, hvad hedder det, før jeg hørte om den her effekt, så oplevede jeg selv nogle meget underlige ting. Aha! Jeg kan huske for eksempel, jeg sad og så Star Wars, det har vi snakket om. Du var inde til den originale premiere i 77. Ja. Og, jeg ved ikke, om du kan huske, eller lytterne kan huske, at der er en karakterfilm, der hedder C-3PO. Sådan en robot, der er lavet helt guld. Kan du huske ham? Nej, det tror jeg ikke, for jeg har nok ikke set ham. Eller det har jeg måske alligevel, men det i hvert fald så længe siden. Ja. Så nu skal jeg til at opdatere min hukommelse til at lade som om. Ja, men lad os vise et billede af ham der. Ja. Men det der er, det er, at den originale Star Wars, den har jeg set 500-600 gange. Ah, okay. Jeg kan den udenad. Ja. Men så, da jeg så den i december sidste år, det vil sige december 2015, så er han helt guld, han er en robot. Men så lige pludselig, så har han et sølvbane. Aha. Og du ved,
jeg har set den film, som sagt, 500-600 gange. Jeg har aldrig nogensinde lagt mærke til, at han har et sølvben. Ah. Så jeg spolede tilbage, og jeg pausede, og sure enough, han har et sølvben. Et sølvben. Ah, og du ved, det er ikke en restaureret version af filmen, det er den helt originale fra 1977, Star Wars. Ja. Og han har altid haft det der sølvben i vores tidslinje og sådan noget. Men du ved, jeg kunne ikke forstå, og du ved, så tænker jeg, mega underligt. Så fandt jeg ud af et halvt år. Det sølvben er noget, man lægger mærke til. Der vil være mange detaljer i næsten alle film, som man med garanti har glemt det meste af. Nej, fordi du ved, historien går videre, fordi jeg har set den så mange gange, og det sprang i øjnene på mig. Lige starten, hvor man ser Darth Vader, og C-3PO og R2-D2. Og så gik der et halvt år, og så havde jeg sådan lidt glemt det, men så hørte jeg om The Mandela Effect. Og så hørte jeg lige pludselig, nu er der flere hundrede tusind mennesker, som præcis i 2016, eller slutningen af 2015, har opdaget, at han har det der sølvben. Og alle... Jeg måske hørte dig på et eller andet medium. Nej, for jeg har ikke snakket om det. Og det er folk, der ikke har snakket med hinanden. Og alle folk lægger mærke til lige nu. Og det er altså en film, der er næsten 40 år gammel. Så du ved, lige pludselig har han et sølvben, så det er som om, at vi hoppede ind i en parallel virkelighed. Er der nogen, der har spurgt dem, der har lavet filmen, om de har lavet ham med sølvben? Ja, det er om kunstneren kan huske, om han har gjort det med sølvben? Hvad hedder det? Ham, der spillede guldrobotten C-3PO. Ja. Han siger selv, jamen sådan har det altid været. Der har altid været sølvben. Ja, det lyder fornuftigt. Men så siger de, jamen hvorfor husker folk det, eller hvorfor finder de først ud af det 39 år efter? Så siger han, jamen det ved jeg ikke, det kunne han ikke forklare. Hvorfor flere hundrede tusind... Måske millioner af mennesker lige pludselig ser det. Og du ved, jeg så hvordan har du fundet ud af, at der var så mange, der har kommet til pludselig at huske det? Fordi, fordi at der er sider på nettet og hvad hedder det, Reddit, YouTube og Facebook, Twitter, alle, hvor folk lige pludselig begynder at gøre det. Og så kan jeg se, hvor mange der er tilmeldt de der grupper, hvor mange likes der har fået. Okay. Og lige præcis det der med hans sølvben, det der over 300.000, der har liket. Okay. Men noget helt andet. Jamen, så betyder det jo, at du eller en anden, der har opdaget det på et eller andet tidspunkt, har fået folk på nettet som en slags medium til at vide, at han har det sølvben, selvom de flertallet af mennesker ikke lægger mærke til det. Nej, som fordi, for eksempel jeg selv, ikke? Nej, fordi jeg lagde mærke til det, før jeg hørte om The Mandela Effect. Folk, der er kommet til, de har ikke snakket med andre, de bare går ind og searchet, og så har de fundet The Mandela Effect. Men jeg så også en anden film, der hedder Jaws. Du ved, den med hegn, den er, hvad hedder den, dødenskab. Ja, den tror jeg simpelthen ikke, jeg har set. Men lad mig lige høre lidt om den. Ja, men det er, hvor de er ude på sådan en båd, og de skal dræbe den der tiger shark der. Og så første gang i filmen, hvor der er en meget ikonisk scene, hvor skuespilleren Rod Schneider, han ser den der hej på tæt hold første gang. Så går han ind til kaptajnen, og så siger han, og jeg kan den replik, jeg har set den her film 400 gange. Han siger, we're gonna need a bigger boat. Ja, we're gonna need a bigger boat. Ja, altså, vi skal have en større båd. Fordi det er en kæmpe haj. Men nu siger han, og det er noget, jeg opdagede sidste år, for første gang, jeg har set den 400 gange. Nu siger han, you're gonna need a bigger boat. Ah. Så we're er ændret til your. I see. Ja. For eksempel, instruktører på nogle af mine yndlingsfilm, der var en, der hedder Michael Hertz. H-E-R-T-Z, nu hedder han H-E-R-Z, tid mangler, verden på The Twilight Zone, han hedder Rod Sterling, nu hedder han Rod Serling, tid mangler, Skechers sko, de hedder Skechers nu uden T, og du ved, Charles Schulz, ham der har tegnet Peanuts, dem kender du, radisserne, dem med Snoopy, han hedder Charles Schulz, C-H-U-L-T-Z, men nu staves han uden tid, så nu hedder han bare Schulz, tid mangler, så du ved, Der er også The Baron Stain Bears, de hedder nu The Baron Stain Bears, de hedder før The Baron Steen Bears, så bytter de ad om til ed. Altså, der er en masse små ting, som tyder på, at vi nu lever i et parallelt univers. Så, altså, ja, nu skal jeg have fat på din teori for Mandela-effekten der, fordi hvad forestiller du dig? Fordi nu skal vi selvfølgelig fortælle, at sådan går det ikke med de
paralleluniverser, som er populære med Everett, Graham og Wheeler, eller dem, man har i kvantemekanikken. Jamen, det er godt, jeg har dig, så jeg kan spørge. Og så skal vi se at finde en anden forklaring på det. Mm. Og hvad vil det være? Ja, det umiddelbare, jeg ville vente, det er, men jeg er jo ikke så selv så meget med på alle de der sociale medier og på computeren. Jeg sidder måske i forhold til middelbefolkningen alt for meget væk fra computeren. Ja. Men det umiddelbare ville jo være, at hvis der er en meget stor udveksling af forskellige ting på et meget hurtigt niveau, så kan der meget let sprede sig. Nu nævnte du en hel masse stavefejl. Ikke sandt? Fordi der er intet så let at få forkert som en stavefejl. En helt naturlig stavefejl, ikke? Mm. Og så, hvis tilfældigvis du får mange kopieringer af den, hvor nogen har stavet forkert, og garanteres der er nogen forkert, fordi de aner jo ikke, hvordan det skal staves. Især navnene er umulige at vide, hvordan de skal staves. Ja. Så de vil selvfølgelig stave forkert. Ja. Og så til sidst får de stavet så mange forkert, så den sniger sig ind og bliver den ene af den dominerende stavning. Okay, ligesom sproget ændrer sig, ja. Når man ja, men prøv at høre, det er nemlig ikke kun det. Det er fordi, altså det jeg gav et eksempel, det var, at det er filmreplikker, der ændrer sig. For ja. Eksempel, kender du Forrest Gump-filmen? Nej, det tror jeg ikke. Den må du også lige fortælle os lidt om. Okay, Forrest Gump er en film med Tom Hanks fra 94, hvor han siger i filmen, som alle husker det, han siger, "My mama always said life is like a box of chocolates." Ja? Min mor sagde altid, at livet er som en æske chokolade. Ja, men nu siger han i filmen, hvis du ser den nu, så siger han, "My mama always said life was like a box of chocolates." Ah, så de ændrede S til was. Min mor altid sagde, at livet var som en ja, men prøv at høre, det er kun filmreplikker, det er bare et eksempel. Det er også billogoer, Volvo-logoet, det har en pil, der peger op. Sådan et Manny-symbol. Uh-huh. Ford, det har i F'et Ford-logoet, det har en lille grisehale. Der er så mange ting, der er over 50 ting, som er ændret i Bibelen. Altså skrifter er ændret i Bibelen. Det er alle ting, det er ikke kun stavefejl, det er sådan en kæmpe... du ved, det her, det er en... Altså jeg tror 100% det er real, fordi jeg har selv oplevet det. Du ved, det er ting, som alle husker fra den gamle verden, men de har ændret sig i den nye. Nu er det jo spørgsmålet om, hvor mange virkelig husker den slags små detaljer, man skal... Altså, om der er en grisehale eller sådan noget. Det er jo detaljer, som jeg ville sige, jeg ville have meget svært ved at huske personligt. Uh-huh. Altså, selv hvis du kunne huske måske pointen af sådan et udsagn, så kan det godt være, om det lige var ids eller vores... Det kan godt være, at det var glippet. Nej, og især hvis han udtaler det utydeligt, så ville jeg som dansker slet ikke opdage, hvad det var, og ville sandsynligvis have hørt det forkert. Prøv at holde, jeg har en rigtig god ind til dig. Ja. Du ved James Bond. Ja. Der var en film i 79, der hed Moonraker. Og i den er der en meget ikonisk scene, hvor der er en pige, som har rottehaler og briller og bøjle på. Mhm. Ja. Og så spiller hun over for en anden, som også har noget sølv i munden. Og så bliver de forelsket på grund af, at de begge to har bøjle og sølv i munden. Og det er det hele scenen er. Men hvis du ser hende nu, når hun åbner munden, så har hun ingen bøjle på. Hun har bare skinnende hvide tænder. Og jeg husker den scene så tydeligt. Jeg har set den så mange gange. Flere hundredtusind, hvis ikke millioner, husker hun havde bøjle på. Der er ingen, der ikke husker, hun ikke havde bøjle på. Og selv da jeg så den i folkeskolen i 1980'erne, der gik vi og kaldte pigerne for sjov, dem der havde bøjle på. Dem kaldte vi for Dolly. Det er det, hun hedder i filmen. Ja. Men hun har ikke bøjle på mere, så vi må være hoppet over i et parallelt univers. Hvordan vil du ellers forklare det? Hvad betyder det, hun ikke har det mere? Jamen, hvordan hun... ser du, hvad hun har nu om dagen, når det er sådan en fiktiv figur? Okay. Du kan kun se filmen i en eller anden kopi igen. Ja. Filmen er aldrig blevet ændret, og der er aldrig blevet taget bøjlen af eller noget. Da den kom ud siden 1979, det sidste 40 år, 37 år, der har hun altid haft bøjle på. Som sagt, vi kaldte pigerne i skolen, der havde bøjle. Vi drillede dem og sagde Dolly. Ja. Folk husker kun den der bøjle, men når man ser filmen i dag,
her i 2016. Alle kopier, om det er den oprindelige 35 mm kopi, om det er VHS fra 80'erne, om det er en DVD, Blu-ray, eller et eller andet Netflix, hun har ikke bøjle på mere. Bøjlen mangler fuldstændig. Så vi må være hoppet over i et parallelt univers, fordi den bøjle har altid været der, den anden ikke mere. Du lytter til Genialas. I anledning af højtiden kigger vi tilbage på året, der gik. Og for at komme så godt rundt om året som muligt, har vi inviteret to personer i studiet. Fysiker Holger Bech Nielsen og mig, Kong of Reality, Sydney Lee. Kan det lade sig gøre, at Sørenød Geneva har åbnet et parallelt univers, og vi glæder ind i det, og vi husker den gamle verden? Nej, nu må jeg hellere fortælle lidt om disse her Everett parallelt universer. Altså det, der er reglen i sådan Everett parallelt universer, det er, hver gang du laver en meget fin måling, en kvantemåling, så får du et resultat, og efter kvantemekanikkens københavnerinterpretation, så får du et resultat, der er statistisk. Du kan ikke forudsige, hvad det er. Og du får det ene eller det andet af de mulige resultater. Og det er meget utilfredsstillende filosofisk i virkeligheden fra de skrødinger, ligninger og sådan noget, man bruger. Så har Everett foreslået, ja, men se, når du laver en måling, så sker der en opsplitning af universet. Mm. Og så går universet ind i flere universer, lige så mange, som der er mulige måleresultater for den her måling. Og så, hvis du er i den ene univers, så ser det ud, som om du har målt det ene. Hvis du er i det andet univers, så ser det ud, som om du har målt det andet. Og så lever du videre i den verden. Og i første, i den korrekte tilnærmelse, hvor det svarer til det, man formelt har i kvantemingen, der vil den ene verden slet ikke påvirke den anden. Så det hele er sådan en filosofisk historie, som min vejleder Jørgen Kalker ville forklare. Ja, hvis vi ikke har nogen kontakt med dem overhovedet, så kan vi så godt glemme dem. Så vi kan så godt glemme de andre verdener, hvis vi har lyst til det. Men nu vil du så sige, at efter din historie, at så kan det, som tiden går, så pludselig vil du lave, at nu skal dette her univers hoppe ind i det andet. Så på en eller anden mystisk måde, så er vi nu kommet ind i det, hvor man har målt, at der ikke var nogen bøjle, eller hvad det nu kan være, ikke? Eller hvor man har målt, at der var en bøjle. Og så skal vi på mystisk vis komme over i det univers, hvor der ikke er nogen bøjle. Og det ville i hvert fald kræve noget ny fysik. Det vil sige, det ville ikke være rigtigt, bare hvis den almindelige, ideelle kvantemekanik er rigtig. Men så kan du komme, mener han. Jeg er sikker på, at hvis du kigger tilstrækkeligt i den teoretiske litteratur om kvantemekanikken, så vil du sikkert finde masser af papirer, der vil foreslå noget vanvittigt, hvor det her begynder at blive ligefrem noget, der kan ske. Men de fleste af de papirer, der vil selv forfatteren selv formodentlig blive klar over, at det var måske ikke en helt god idé, for det der har jeg ikke set sket. Så han vil simpelthen tro så meget på, at der ikke er nogen Mandela-effekt, og så vil han prøve at tilrette sit papir, eller også vil han foreslå, nu skal vi se efter det i et stort eksperiment, og så kommer der et stort eksperiment, og hvis ikke det havde fået resultatet, at effekten ikke er der, så havde vi formodentlig hørt om det. Men man skal selvfølgelig ikke være helt sikker på, at vi har hørt om alting, men jeg tror. Og det, der sker dernede med maskinen i CERN, det er jo bare, at man skyder med højere energier. Og det kan principielt åbne op for ny fysik, fordi det er det, der er ligesom... Kan det åbne et parallelt univers? Formodentlig ikke, men det kunne man godt sige.
Ja, fordi... Måske. Ja, måske, fordi... Måske har de gjort det, men de har ikke sagt det, så der ændret en masse ting, som folk begynder at lægge mærke til. De vil sige det næsten, altså. Men hvis der var en chance, de er så ivrige, altså. Altså, fysikerne er jo så ivrige efter at fortælle, når de opdager noget nyt, ikke sandt? Så de vil nok meget ivrigt fortælle det. Så meget ivrigt, så de næsten vil fortælle det, uden at de opdager det. Men det tør jeg ikke sige. Men altså helt strengt logisk kan du selvfølgelig sige, at når man går til et eksperiment, hvor man i princippet studerer noget, der ikke har været studeret før, fordi man skyder med så store energier på partiklerne, at de kunne gøre noget nyt, så kunne der i princippet være ny fysik. Og det vil sige, at så kunne det principielt være sådan, at kvantemekanikken var en lille smule ændret, sådan som man kunne gå fra den ene verden til den anden. Det er ikke sådan umiddelbart klart, at det skulle være sådan. Men det er klart, at hvis man kommer til noget nyt, så er chancen større. Ikke sandt? Men jeg er ikke sikker på, hvad det kan, vi... Altså, kan det lade sig gøre, eller ej? Ja, det ved jeg jo ikke. Men altså, jeg vil altså, jo sige, umiddelbart, det kan ikke lade sig gøre. Det er klart. Men du er ikke 100 på det? Nej, fordi du det tør vi jo aldrig være. Fordi der kan jo opdages fuldstændig vanvittige ting, som ingen ville have troet. Jeg har selv teorier, der er fuldstændig vanvittige, som ingen fornuftige mennesker tror på. Men det gør jo ikke... Det er jo ikke det samme, som at man kan være 100% sikker på, at de er forkerte. Prøv her, hvad hedder det? Jeg har et andet eksempel. Ja. Endnu en Star Wars. Ja. Der er en meget berømt scene fra nummer 2 film i rækken, der hedder The Empire Strikes Back, hvor Darth Vader siger til Luke, Luke, I am your father. Ja? Mm-hmm. Men i vores virkelighed, ja, altså... Jeg husker Luke. Alle husker Luke, I'm your father. Ja. Men siden december sidste år, så siger han, no, I am your father, i stedet for Luke. Han siger no, N-O. No, ja. I am your father. Ja, altså, okay. Ja, det siger han i den nye virkelighed. Og det har han altid sagt åbenbart i vores virkelighed. Men alle husker Luke, inklusive mig selv. Men, hvad hedder det? Så er der en, der har fundet et gammelt VHS-bånd. Ja. Som har været ligget i en boks sammen med nogle et eller andet. Altså, du ved, det er åbenbart ikke blevet ramt af The Mandela Effect, fordi selvom vi hoppede over i et nyt univers, så kan man stadig finde residue. Det vil sige, at man kan finde, hvad skal jeg sige, brødkrummer fra den gamle virkelighed. Mm-hmm. Så der er en, der har fundet et gammelt VHS-bånd, hvor han faktisk siger replikken, Luke, I am your father. Så det vil jeg gerne spille for dig, hvis du er. Ja. Ja. Okay. Skal altså, du måske spille for... Jamen, du kan spille det for at høre lytterne. Ja, fordi... Ja, jamen, du kan også høre det, men... Ja, ja. Altså, her kommer den her vision, som åbenbart hele tiden har været der de sidste 36 år, siden 1980. Ja. Så den kommer her, og der siger han, no, I am your father. Og hørte du, han sagde no? Ja. Okay, men nu vil jeg spille den gamle, som er blevet fundet, som beviser The Mandela Effect. Jaha. Så den kommer her. Så der kan du høre det. Ja, den sidste var ikke så tydelig, synes jeg. Nej. Det var måske mine ører, der var dårlige. Ja, men pointen er, hvad hedder det? I vores univers har han altid sagt, no, I am your father. Men mig og alle andre Star Wars-fan husker, han siger, Luke, I am your father. Ja. Så det, jeg viste dig her, det var et gammelt klip, hvor det
det faktisk er blevet fundet sådan brødkrummer fra den gamle virkelighed, hvor han siger, i stedet for no, I'm your father, så siger han Luke, I'm your father. Så du ved, det må bevise, at vi er røget ind i et parallelt univers. Ja, jeg ser ideen, altså. Jeg er ikke sikker på, at jeg kan klare den, altså, fordi det kan godt være, at der er noget mystik der. Altså, nu er der jo der er måske alligevel nogle forskellige, fordi alle de der, du får elektronisk, de er jo kopieret forskellige steder, ikke sandt? Altså, instruktøren er blevet spurgt, han siger, replikken har altid været, no, I am your father. Ja. Hvad hedder det? Ja, ja. Alle de versioner, du finder, om det er VHS, eller Blu-ray, eller Netflix, de siger, no, I am your father. Men det sjove er... Ja, men de nye versioner, hvor kommer de fra? Nej, men der er ikke nye versioner. Det er den gamle, der gik i biografen. Det er på VHS, det er DVD, det er Blu-ray, det er Netflix. Han har altid sagt i vores virkelighed, no, I am your father. Men nu er der en, der har fundet et brødkrum for den gamle virkelighed, hvor han faktisk siger det, vi alle sammen husker, Luke, I am your father. Og selv skuespilleren, der lagde stemmen til Darth Vader, James Earl Jones, han sidder og ser et interview. Han siger, da jeg sagde replikken, Luke, I am your father. Du ved, altså selv han husker det. Vi husker den gamle virkelighed, men nu lever vi en ny. Så skal vi ikke bare acceptere, at vi lever en ny virkelighed? Et parallelt univers? Det er jo et meget interessant projekt, du kommer op der med, som teoretisk fysik, ikke sandt? Og det vil jo være en meget interessant opdagelse. Nu skal vi jo så vide, om den er rigtig, og om den er statistisk signifikant og alt det der, ikke sandt? Det der er svært ved The Mandela-effekt, det er, at det er svært at bevise eller modbevise. Nå. Fordi, altså man kan ikke, altså folk kan bare sige, ja, men du husker bare forkert og sådan noget. Men hvordan kan millioner af mennesker huske forkert, kollektivt huske forbyde? Nej, hvordan kan de selv have oplevelser, hvor de husker noget? Altså, for eksempel, kan du huske dengang, at JFK blev skudt? Ja. John F. Kennedy. Ja. Ja. Men jeg husker den ikke godt, så du kan let bilde mig ind, okay, at der kan laves mange forskellige ændringer i fremstillingen. Ja, men folk husker det, da han blev skudt, at han sad i bilen sammen med hans kone Jackie. Så sad der chaufføren og en Secret Service agent. Altså, de var fire mennesker i bilen. En normal bil. Men hvis du ser bilen i dag, i 2016, i vores virkelighed, så sidder der seks mennesker i bilen. Aha. Så sidder der JFK, hans kone Jackie, der sidder en guvernør, aha, og der sidder guvernørens kone og chaufføren og Secret Service. Nu sidder der seks mennesker, men alle husker fire. Hvordan kan vi alle sammen huske fire, når der altid har været seks? Så må vi være hoppet ind i en parallel virkelighed, hvor der altid har været seks. Du lytter til Genialos. I anledning af højtiden kigger vi tilbage på året, der gik, og for at komme så godt rundt om året som muligt, har vi inviteret to personer i studiet. Kongen af reality, Sydney Lee, og mig, fysiker Holger Bæk Nielsen. Sí, señor! Sydney, hvad tror du egentlig på her i livet? Jeg tror på mig selv. Jeg tror på The Mandela-effekt. Ja. Det vil jeg tvivle noget på, altså. Altså, den Mandela-effekt er noget, som man skulle undersøge nøjere. Og jeg ved ikke, om vi kan klare det her. Men man skal jo passe på, altså. Der er jo også altså, alt det der, man sådan får ud af nettet i princippet. Så kan der være en smart fyr, der har toucheret elektroniske tingene væk og sådan noget. Altså, der kan laves mange morsomheder. Jeg har tjekket min gamle VHS-bånd. Jeg har tjekket min gamle DVD'er, og det er ændret. Replikkerne er ændret, og der er utallige film, hvor det er ændret. Der er logoer, der er alt. Altså, virkeligheden har ændret sig. Holger, hvad tror du på her i livet? Ja, hvad skal jeg tro på? Altså, jeg skal selvfølgelig tro på mine egne, ikke mine egne teorier, men i hvert fald på de teorier, man bør tro på. Så det bør jeg i hvert fald tro på. Men man skal jo ikke tro perfekt på det, altså. I virkeligheden er pointen jo den, at vi er nok nødt til
at være en lille smule åbne på alle punkter, og det er lidt vanskeligt at tro fuldstændig fast på noget. Nu kommer jeg til at tænke på en lille historie, jeg læste for mange år siden. En begravelse, hvor de forskellige videnskaber kom til dødssikkerhedsbegravelse. Og så står teologi og siger, det er ufatteligt, at han skulle være død, ikke? Og nu er det, hvad han der dødssikkerhed skulle være, du ligesom spørger på. Så i virkeligheden, så er jeg måske med den historie i baggrunden ved at svare dig, at vi efterhånden er kommet dertil, at jeg skal svare ingenting til, hvad man virkelig tror på, ikke? Du tror på Gud. Ja, det ej, joke, skal det jeg måske svare ingenting, fordi det var jo selv teologi, jeg var noget bekymret over den der dødssikkerheds død, ikke sandt? Hvor mange stater er der i USA? Ja, der var 48 i min tid, men nu er der mange flere. Kom med dig, hurtigt svar. Hvad husker du? Ja, jeg tror, jeg husker 48, men der var jeg meget lille. Jamen, så jeg er sikker på, at der er flere. Der er nogen af 50 nu. Ja, men jeg skal ikke svare, hvor mange er der? Nej, det kan jeg ikke sige. Der er okay. 52. Det er ja, prøv at, alle husker fucking 52, fordi det var den gamle virkelighed. Men i vores virkelighed, der er der kun 50. Rigtigt. Jeg husker 50. Du husker, ja. Er der to par, der er blevet forenet? Nej, der har altid kun været 50. Aha. Så se der tvivlede du også, så du må indrømme, at Mandela-effekt, det er for real. Nej, men jeg tror, at jeg svarede så tøvende, at du i virkeligheden var klar over, at jeg ikke vidste, hvor mange stater der var, men kun størrelsesordenen. Og den var rigtig eksakt. Alle husker 52, men der er kun 50 states. Og det giver ingen mening, at vi alle sammen husker det. Hvorfor skulle vi det? Jamen er det rigtigt, at kun er 50 nu? Der er 50. Der er 50 stater. Der er ikke 52, der har aldrig været 52. Det er så underligt, det er The Mandela Effect. Ej, det ved jeg ikke. Det er jeg ikke kompetent til at bidrage til Mandela Effect i det tilfælde, for jeg nærmest anede ikke, om der var 50 eller 52. Så jeg men du huskede, at du sagde 52? Jeg sagde 52, men det var sådan et fortvivlet gæt, ikke? Jeg sagde, der var 48 engang. Nu skal vi nok, der er nok kommet 4 til. Der er sket så meget den tid. Og så skal vi nok ligge. Men prøv at høre, det her, det er det største, der nogensinde er sket i verdenshistorien, der Mandela Effect. Det er også hele... Jo, det vil være en ret stor ting, hele kontinenter har ændret sig. Australien er rykket meget mere nordpå. Sydamerika er rykket meget mere østpå. Sicilien ligger meget tættere på... Italien, Sri Lanka ligger for Indien. Det er en kæmpe ting. Bibelen, der er præster, der har stået frem og sagt, Bibelen har ændret sig. Vi lever en ny virkelighed. Nu har der altid været lidt forskellige bibelversioner. Nej, vi snakker om den officielle King James Bible, og den er ændret. Uh-huh. Så det er for real. Hvis vi havde fundet en eller anden lille begivenhed ved CERN, som indikerede en Mandela-effekt, så ville vi nok have været meget mere imponeret. Men de ting, vi der sådan er rigtig sket, det måske, nu skal man nok dæmpe betydningen, fordi selv hvis der havde været denne lille partikel med masse 750 GeV, som blev fundet sidste jul, så ville den måske knap nok være på niveau med en Mandela-effekt. Men nu har begge dele jo nok den egenskab, at man skal ikke tro det første, det bedste, tilsyneladende resultat. Fordi det er sådan statistisk, ikke sandt? Men jeg kan godt se, at de der Mandela-effekter er på en måde ikke rigtig statistiske, men det er de jo alligevel. Fordi der kan laves så meget, ske så mange uheld, og vi husker alle sammen lidt forkert, og skriver lidt forkert osv. Så der er et statistisk element i dem alle sammen. Og sådan nogle statistiske elementer, selvom man siger, ja, men denne her statistiske effekt, den sker kun én ud af...
af 1000 gange eller 1 million gange, så sker der måske alligevel noget, så den ikke viser sig at være helt rigtig, ikke? Altså, man kan godt være meget skeptisk. Og der er jo også mange mærkelige ting. Og det er jo det, der sker med alle disse overnaturlige effekter, at man kan påvirke noget gennem lukkede døre og et helt andet sted. Eller man kan være synsk og læse tankerne, eller man kan sådan noget andet, som skulle være umuligt efter de love, folk normalt tror på. Så kommer man jo også ofte med den historie, at det er en skuffeeffekt. At der er i virkeligheden gjort mange eksperimenter om det her. Og når nogen laver eksperimenterne, dem der så ved en statistisk fluktuation får en positiv effekt, de publicerer den, og det er en fantastisk sensation. Men dem, der ikke får det, men måske netop får den negative effekt, eller ikke får noget, de synes ikke, det er interessant nok, og der er i hvert fald ingen udgiver, der vil udgive deres artikel. Så den ligger i skuffen. Måske i princippet nogen af dem færdige og fortæller, ja, vi testede, om man kunne læse tanker gennem en lukket mur eller et eller andet, og så fandt vi ud af, at det kunne man i hvert fald ikke i vores tilfælde, for der var ingen statistisk korrelation. Den ligger så som en artikel, der aldrig blev sendt. Og det giver så en dårlig, en forskudt statistik på det, du læser. Og ligesådan ville du også have fortalt, og ville vi have snakket så meget om Mandela-effekten, hvis du havde fået evidens imod den i stedet for. Nej, det ville du ikke. Så havde du ikke givet rejse spørgsmålet. Så havde jeg aldrig hørt om Mandela-effekten overhovedet, fordi du havde ikke givet rejse det. Så det vil sige, at statistisk set, så kunne du have haft dine Mandela-effekt-studier liggende i en skuffe med et nul resultat, og det ville aldrig være kommet til radioens eller til min viden. Hvad tror du på, Holger? Tror du på, hvad sker der? Ja, nu sidder jeg jo her, og så kommer jeg til at tænke på, at jeg blev spurgt om livet efter døden ved et foredrag sammen med Bengt Melcher. Mm-hmm. Og så brugte jeg lejligheden til at fortælle, at dette her begreb før, som jo er det, der hentyder til tiden, at det er måske det, der er et lidt delikat spørgsmål, som man skal tage højde for og gøre tydeligt, før man svarer på den. Og nu må jeg så hellere hurtigt sige, at i fysikken, der har man jo, at dette her med tidspunkt og dermed med tiden, det er et begreb, der er meget kraftigt modificeret. Altså for det første, det er bare et begyndende eksempel. I den specielle relativitetsteori, der er det sådan, at kører man den ene vej med toget, så har man nogle begivenheder, der er samtidige, men kører man den anden vej, så er det nogle andre. Så to folk, der kører med forskellig fart, vil i princippet ikke være enige om, hvilke af to meget hurtige eksplosioner sker først i visse tilfælde. Så det vil sige, der er en meget tvetydig, hvad tid betyder, og hvad dermed jo også, hvad før og efter betyder, fordi så vil det jo være i hvert fald sådan, at to forskellige steder, der er ikke altid nogen klar bestemmelse af, hvem der er først. Så dermed, så kommer jo sådan noget med livet, eller livet efter døden. Det var efter i virkeligheden, der måske var til at blive lidt. Men nu åbnede du jo meget konkret op med, hvad det var, at vi kunne ligefrem gå ind på en computer og blive til en slags computerfil og leve videre på den måde. Mm. Og det er måske ikke så urealistisk, ikke sandt? Fordi det uhyggelige er jo, i virkeligheden er det nok uhyggeligt, at computerne bliver ligesom klogere og klogere, og de bliver, først bliver systemet af computer sammenlignelige med, hvad med et enkelt menneske, men snart vil den, fordi det er sådan en eksponentiel vækst, hvis computerne udvikler sig, kunne konkurrere med hele menneskeheden. Så på den måde, så er computerne ved at konkurrere os ud, og også kan måske optage os som din idé der, som sådan en lille
afskrivning, ikke sandt? Hvis, om det så skal ske lige før eller lige efter, man er død, så kan den lige læse af, hvad det er, og så lave programmet, der skal simulere os i fremtiden. Du lytter til Genialas. I anledning af højtiden kigger vi tilbage på året, der gik. Og for at komme så godt rundt om året som muligt, har vi inviteret to personer i studiet. Fysiker Holger Bech Nielsen og mig, Kong of Reality, Sydney Lee. Si, senor! Jeg tror, jeg måske bliver beskyldt for også, altså, at tænke på, at jeg som om jeg lever evigt. Og i virkeligheden er det måske noget i den retning, man gør. Fordi sagen er jo den, at menneskenes profil for, hvor længe de lever, er jo alligevel sådan, at den tid, der går indtil man dør, statistisk, den er alligevel ret lang i forhold til den sådan daglige planlægning. Nå, nu skal du til radioen her på torsdag, og nu skal du lave det der på fredag og sådan noget. Så ud fra det, så er du tilbøjelig til at lave tilnærmelsen. Er du sikker på, at du ikke døde ind? Ah, vi tager chancen. Vi laver den aftale, og så behøver vi ikke at kære os om, at vi dør. Men det er nok en fejl i virkeligheden at tænke så lidt på det. Men jeg er heller ikke sikker på, at man kan gøre så meget. I virkeligheden så forsøger jeg nu at få mine gamle noter bragt til Riksarkivet. Men det er, hvis sandheden skal frem, ikke helt min egen idé, men snarere min kones. Jeg ville nok ikke have tænkt på det, men nu skal det bringes hen. Så på den måde kan man jo tænke på en slags efterdøden, men det er jo ikke ens eget livslinje, men mere fremtidens forskere, eller hvad det nu kan være, der gider læse det. Jeg kan nok være bekymret for, at ikke ret mange læser det, medmindre computerne udvikler så kraftigt, så de gider læse det. Tror du kommer på forsiden af Ekstrabladet, når du dør? Ej, det tør jeg ikke sige. Jeg tvivler. Det er jeg helt sikker på, du gør. Også BT og Politikken og hele lukket. Ja, det er mere tvivlsomt, men ej, jeg tror det. Eller jeg ved det faktisk helt sikkert. Danmarks klogeste mand blevet ja, dræbt af... Der kan findes på mange historier, ja. Vi ved ikke engang, hvordan Mandela vi skal dø, og hvem der slår os ihjel, eller hvad der sker. Ja. Så det kan selvfølgelig give nogle ekstra, ekstra bemærkninger på. Ja. Måske vi allerede alle sammen døde. Det er derfor, at vi husker alle det her fra den gamle virkelighed. Åh, ja. Og så lever vi i den her virkelighed, hvor alt er changed, alt er ændret. Ja. Og man kan jo lave den slags historier, men måske gik verden under for 4 år siden i december 2012. Ja, det er rigtigt. Det diskuterede vi jo for nogle år siden. Der faktisk ændringerne begyndte at ske. Ja, det ved jeg ikke. Altså, jeg tror, man skal jo sige også måske noget om, men når vi nu bruger sådan begreber som verden og sådan noget, og så kan du selvfølgelig sige, at det hele er simuleret via et eller andet glas... spil, eller vi et eller andet mystisk spil af nogle andre og sådan noget, og en eller anden guder eller ekstraterrestrials eller noget, de holder os på en eller anden computer. Men i virkeligheden tror jeg, at vi vil prøve på en eller anden filosofisk måde at sige, at det vi må forholde os til, det er det, vi kan selv mærke og så videre. Og derfor, alle de der baggrundshistorier, de kunne selvfølgelig meget let være rigtige. Altså specielt kunne selvfølgelig historien altså, med, at vi har... At vi lever i en simulation af et computer, meget avanceret computerspil. Noget og i den der sidder retning, en eller anden, der spiller med jo, dig. Jo, noget i den retning, altså, det er jo næsten det, man ville gætte på, ikke? Fordi... Der er faktisk altså, nogle ret kendte forskere. Fysikerne laver jo sådan nogle... Ja. Matematiske udtryk, ikke sandt? Jeg taler selv om et meget kompliceret matematisk spil osv. Så det er jo klart, at man dybest set forestiller sig noget, der er tæt på en slags computerspil til at simulere vores forestilling om teorien for det hele, om fysikken. Og dermed er vi jo på den måde, i hvert fald i fysikernes tanker, puttet ind i et computerspil. Uden at vi så
som regel tænker ret meget over, eller ved ret meget om, hvem der har lavet den computer og så videre, men og hvad hans intentioner time måtte travel. Være. Måske men der er måske en plads for Gud, at han kan putte ind, men det er svært for de stakkels folk, der er inde i computeren, at hitte ud af, om der overhovedet er nogen, der har lavet computeren. I virkeligheden er den nok mere lavet i fantasien af de fysikere, der forsøger at lave noget. Altså, enten lever vi i sådan en computer simulation, og vi tror, vi lever, men vi er bare nogle små brikker, nogen, der sidder og leger med os. Eller også er det The Mandela Effect, at vi lever i en alternate universe. Eller også er vi døde. Ja, det er fordi, altså, hvordan må du ellers forklare alt det der lort, der har changed? Alt det der? Alt det ting, som har ændret sig. Ja, din Mandela Effect. Altså... Du er ikke glad for det? Nej, altså, jeg må hellere tilstå med det samme, at min første reaktion der, og mit første forslag er, at Mandela-effekten bygger på en eller anden rekonstruktion eller forglemmelse eller manglende kontrol med disse hukommelser af, hvad der skete og så videre. Og at det er det, der er sagen. Og indtil vi har meget velkontrollerede eksempler på det, og så tror jeg ikke... Altså, vi kan godt lave en masse interessante modeller for det, og jeg er sikker på, at jeg næsten ligefrem kan huske en artikel af Steven Weinberg, at Steven Weinberg havde noget i retning af, ja, men kvantemekanikkens ligninger er ikke helt lineære. Og hvis det var tilfældet, så ville du sikkert kunne forklare noget i retning af sådan en Mandela-effekt. Så jeg tror egentlig, at hvis jeg satte mig ned, det kan være, at jeg ikke kan gøre det, mens vi holder udsendelsen her, men hvis jeg satte mig ned og tænkte, og virkelig ville finde på en fysisk forklaring på Mandela-effekten, så skulle det ikke tage lang tid. Men det første, jeg ville gøre, ville måske være, at jeg ville lige menes den der Weinbergs ikke-lineære kvantemekanik. Jamen, jeg har også selv snakket om ikke-lineære kvantemekanik. Så i virkeligheden, så ville man i sådan en måske kunne få en slags Mandela-effekt. Og så kunne man prøve på at regne ud, hvordan den ville være i lidt mere detaljer. Så, altså, hvis det ikke er CERN, som er i Geneva, den der kæmpe ring, kan det så være de der quantum computers, som er så avancerede, at de er gået ind og lavet ligesom sådan en glitch, så der sker ændringer? Altså, jeg vil nok sige, altså jeg ved ikke, om man behøver den slags forklaringer. Altså, jeg ville sige, at Mandela-effekten er i modstrid med de naturlove, som vi skriver dem ned, kvantemekanikken. Ja, men vi ved jo ikke alt mennesker. Altså, vi ved ikke engang om universet. Vi ved ikke engang, om der er aliens. Og hvis vi så læser nogle af de alternative teoretisk fysiske forslag, som vil være i dette tilfælde noget i retning af, hvad jeg ville kalde ikke-lineær kvantemekanik, så ville sådan en kunne give en slags Mandela-effekt. Men jeg tror ikke, at for at få Mandela-effekten, at du så ville have brug, hvis du bare havde de rigtige naturlove der, at det var en ikke-lineær kvantemekanik, og den var, så ville jeg ikke være sikker på, at du behøvede at have nogen som helst ekstra mærkelige forklaringer, at folk lavede eksperimenter med kvantecomputere, som de gør på Niels Institut, eller de lavede højenergifysik eller sådan noget, så vil jeg tro, at så kom Mandela-effekten i en eller anden version, måske nærmest af sig selv. Så det nærmeste er et spørgsmål om, hvordan naturlovene er med tilstrækkelig stor nøjagtighed. Så altså det, du siger, er, at hvis man tror på de der alternative teorier, som kan eller ikke kan være forkerte, så kunne det godt lade sig gøre. Jamen, jeg tror sagtens, det jeg sagde var i virkeligheden, at nu skal jeg lige tænke mig lidt om, men jeg tror sagtens, at teoretiske højenergifysikere kunne finde på en forklaring. Vi kan forklare næsten alt muligt vanvittigt. Hver gang der kommer et vanvittigt forsøg, så
så begynder teoretikerne at skrive vanvittige artikler om, hvordan de løses. Der har været flere berømte vanvittige forsøg. Der var nogle neutrinoer, der løb hurtigere end lyset. Og det forsøgte vi så alle sammen at forklare. Mm. Og der har også været masser af små resonanser, som ikke var der osv. Og dem forsøger man også at forklare. Og nogle af de der idéer, de er meget langt ude. De fleste af dem er ikke så langt ude, men moderat fornuftige. Men hvis du har noget meget svært, noget hvor du virkelig har, at de nuværende love, som vi skriver dem og antager dem, er i modstrid med det, du ser, som med denne Mandela-effekt, så er du nødt til at lave en teori, der er lidt mere vanvittig, fordi så skal den jo give noget i modstrid med det, du havde den er før. Altså, det er ikke ret vanvittigt. Den behøver ikke være bevist. Men nu skal jeg simpelthen stoppe jer. Ja. Det er i orden.